Halløj, og velkommen til. Der er simpelthen kommet en ny crew pack, og det er en af de federe slagsen, synes jeg. Jeg ved, der er mange, der synes, den er kedelig, fordi at det er taget fra andre skins. Jeg synes, ideen er mega fed, og ja, jeg kan virkelig godt lide den. Den er lavet af en fyr på Twitter, der hedder Nolobans, eller sådan tror jeg. Og oprindeligt, der skulle den vist hedde Ava. Nu hedder hun Summer Sky. Det var ikke meningen, hun skulle have den der på, men den så få en style med, man kan tage af på. Og så kan man vælge en anden sådan Stormy Sky, som, altså, jeg kan bedre lide den der. Det er lige ligesom sådan noget Halloween-agtigt noget, så den kan man bruge, når det bliver Halloween, synes jeg. Udover det, så får man et backbling og et svær og to reps, som er sådan meget basic. Den der og den der. Tror det er sådan en loading screen også, hvis man er interesseret i det. Ellers, ja, det er, ja. Men det der med det her skin, som sagt, det er, at det er lavet ud fra forskellige skins, som andre creators har lavet. Sky tæller ikke med. Det var ikke oprindeligt det designet. Men så er der Dark T-Rex, som er også ham, der har lavet det her skin. Han har også lavet ham der på ærmet. Og så er der Aura og Guild, som også har lavet en eller anden. Jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. Så bagved kan man dreje hende, kan man godt. Der det er også sådan, det der sådan pinky skin, hedder det vist. Det er også creator. Så er der de der hejer. Også har lavet en, og boxskinsene, og Rapscallion, og Meowsicles, og Tender Defender, som hvis skulle være lavet af en eller anden 8-årig dude på Reddit. Som gerne ville have en kylling i Fortnite, eller hvad. Og så sværet, det er noget mint style, som også er en der har lavet de der, dem her, hvad hedder de? Der er faktisk en del af skinsene. Snow, hende her. De har jo de der mint styles, og det samme med Elf, nej, Codename, hvad hedder han? Codename, ham her. Han har sådan en mint style, som også er sådan designet af en eller anden på nettet. Så den hylder en masse. Jeg synes, det er et fedt koncept. I like it a lot. Ja, yeah, jeg kommer til at bruge den her i dag. Som sagt, den anden, det må jeg gemme. Det er Halloween eller andet, den er jeg ikke så stor fan af. Så ja, yeah, lad os bare komme i gang. Macarena. Det kan jeg ikke. Det er en copywriter. Så du synger bare. Ja, ja. Jeg er nødt til at lave min egen musik. Ja, jeg troede, du ville synge med. Nej, det var bare sådan nogenlunde. Funny. Det er ligesom, hvis man skal danse iconic dansen, så skal man selv lave det også nu. Nå, jeg blev også så ked af det, den dag de fjernede det. Åh, det var forfærdeligt. Jamen det er faktisk, det er jo mærkeligt, fordi man har brugt den så længe, og man er ikke blevet copyrightet for den, så lige pludselig bare, hvad der gør den copyrightet, det er gang mening. Bro, jeg løber lige lidt ned her. Der kommer der med en mere. Ja, jeg prøvede sgu på, men jeg kan bare komme til. Fuck, han vidste, jeg var der. Okay, der var mange mennesker lige pludselig, synes jeg. Oh! Wow, hun var lige pludselig inde for mig. Ja, hun var der. Oh, fuck, der er en mere. Ja, en dag, der er en hold bagved. Nok en. Jeg brænder fucking meget. Ja, det gør jeg også. Ja, nej, for selv. Fuck, det brændte meget. Ja, jeg vil lige blive skudt i ryggen. Hvorfor skader det så meget? Men det skader... Har det altid gjort det? Nej, det blev buffet i løbet af sidste sæson. Men det er som, at det begynder at sprede meget mere. Jeg vil også skudt et andet hold i ryggen. All I want is some shield. I can not know to have shield. Ja, det findes ikke rigtigt for mig. Der! En shield. Nå, man brokker sig, så bruger man det. Ja. Jeg har fundet et big shield til dig også. Kæft, jeg er egentlig en god team med. Ja, det er du da. Men det, jeg kan se, du er travlt. Ja, det er jeg nemlig. Han double headshot, og han er meget low. Nok. Jeg føster bare lige. Ja, jeg dør. Åh, vi har ja, han får ikke sin ven med liv. Det er jo heldigt. Nej, det var jo rigtig kunst. Jo. Det burde være sådan ens teammates kort, der burde sætte på pause, når man er her. Ja, det er altså, det er mig. Ja, det er åndssvagt. Ja, det giver ikke nogen mening. Ja, vi kæmper lidt om. Nød, røg ned. Ja. Nice. Vi lige håber, at der ikke er nogen, der har været herinde før os. Man kan godt komme ind i de samme rum, men... Hey, kan man? Hvad er der? Ah, fuck! Fuck.
Det skifter lige mening. Åh, oh, der gør mening. Der var god. Hvad var jeg? Ja. Jeg havde mit kit, Max, de kan tage det. Det har de højst sandsynligt. Godt op. Tak. Bare prøv at løbe ud til mit loot, eller hvad? Hvad fuck er der egentlig for? Nå! Lad det lige være. Wait, hallo. Jeg står to heroppe og skyder. I will just fly. Ja, gør det. Jeg skulle bare lige prøve. Ja, det er ikke. Der er meget worth af det heller ikke. Det er der på vej. Nu shaker jeg. Wait, hvor landte du helt derovre? Nej, du, når du, ja, så vil jeg høre om dig. Jeg kunne komme længere. Det har jeg glemt. Fuck. Jeg har den på vej. Okay, ved du hvad? Oink. Det er jo utroligt, den ikke blev smadret, det der. Ja, det er faktisk. Ja, Mats, det har jeg ikke meget mere end dig. Fuck. Uh-oh. Vi skyder den anden vej. Det er fint. Det, jamen, det er fordi, det er UFO'en. Se, det bruger som bait. Det er mega smart. Nå. Det er de launcher nu. Oh, jeg så han bag os, han er jo så blevet. Ja. Han skal, ja. Og nu ved vi, hvor han er. Kæft, det er smart. Jeg tror, han kan bare bruge sit guld. Ja, jeg har ikke så meget. Jeg brugte rigtig meget guld i går, faktisk. Ved du hvad, jeg tager lige UFO'en med. Hey. Okay. Gør, hvis nu var der nogen, der sidder... bare rammer alle 24 hele tiden. Jeg går lige højt op. Ja. Fordi hvis der nu sidder på den der, det gider ikke, at de skal sidde deroppe. Ja, muligvis. Det smadrer bare rimelig meget, synes jeg. Ja, jeg er modholdt nu. Ikke se mig. Det er lidt sjovt. Ram ding. Men nok ikke. Og 10. Oh fuck. Det er ikke sæt. Uha. Wait. Kan du godt bare få det repareret igen? Nej. Så. Hugerligt. Det er så hugerligt, det her. sorry, mate. Ja, blame the game. Så. Og jeg redder ham nu. Nej. Jeg redder ham, hvad? Ja, no. Jamen, det er også fair nok. Jeg skal lige opbygge det. Jeg stikker nok i form. Mhm. Sikkerhed under den der måske. 30. Jamen, det... Nej, men han har stadig den der shieldgun dog. No. Ja. Nu er du ude i zonen nu. Ja, det er det. Ja, snipe. Nu kan jeg se mit batteri. Ej, de skal slet ikke fikses dem her, synes jeg ikke. Det er... Kæft, de er så bare balanced. Jeg glæder mig til næste sæson, hvor forhåbentlig ikke flere aliens med. Jeg synes, det er rådent. Ja, der er lidt der. Ja, selv til sidst, hvis folk ikke har set dem. Altså, jeg ved ikke, hvorfor de synes, det er en god idé. Altså, de skal larme noget mere, og de skal ikke skyde så voldsomt. Altså, de smadrer noget mindre. Ja. Og så skader noget mindre. Ja, de skal, ja, de skal bare nøffe skælder. Det er fint, at man kan flyve rundt, det skal bare ikke også OP. Nej, det skal nemlig ikke. Ja, vi får den smadret alt. Jep. Okay. Hvem der henne i en boks her? Åh, de er ikke holdt sig. Jamen, der er stadig ikke match. Der er to hold. Jeg fandt lidt match. Det var ikke meget. Det var to builds. Kom lige med. Prøv, jeg nakker ham, der ikke har nogen builds, så er fair. Prøv. Ja. Væk på ham, gør noget! Tak. Jeg ramte ham sådan 22 gange. Nu der. Ja. Yeah. Og der blev skudt fra her. Åh, oh, fuck! Hvad havde den her? Jeg nåede skudt på ham. Der sad to i den her busk. Holy shit, jeg fik et chok, mand. Om den ene har ramt 110. Dagen vi blev for... What the fuck? Okay, Jeg er fan. Crack. Ja. Jeg kan ikke spørge så... Nope, der skyder for alle mulige sider nu. 115 for en, men ja. Oh, fucking el, mand. Hvorfor er det... Jeg ved ikke, hvad der sker, jo. Og jeg har bare ikke særlig meget mats. Der er en launchpad her, hvis der er vi pludselig... Jamen, jeg overvejder lidt. Oh fuck. What the fuck? Jo, jo. Ja.
fuck, der var gang. Holy shit, mand. Holy fucking shit. Jeg er meget på fest. Kom, der er slet ikke nogen. Jeg kan se en bøvn. En bøvn. Fed. Ikke. Ej, lad os ho. Ikke. En fest. Vi har haft nu i nat. Hvor skuffende. Åh, oh, ja, åh, ja. Åh, ja. Åh, ja. Så er det jo. Klokken var fem, da vores gæster fik dem, og de sang, åh, oh, ja, åh, oh, ja, åh. Oh. Ikke. En fest, vi har. Ja. Stopper, undskyld. Ja. En god sang. Jeg synes aldrig, jeg finder skjort op, Spawn, så kigger jeg på dig, og du har altid skjort. Yep, jeg har fint. Ah. Så vil jeg gerne lige smage nogle af dem. Du er... Wow, okay. Wow. Ho, ho. Fuck, han smager mig. Ja, det kunne jeg se. Holy shit. What? F-Zero Fox. Okay. Det var sgu da en mega legendarisk pump, det der, mand. Hvad fanden? Mythic pump. That's a mythic pump. Right. Whee! Think I'm gonna land here. We land her. Fuck, det var sjovt. Det gjorde vi da. Okay, der har været nogen. Det var også, der landte her. Hold nu kæft. Jamen, i starten af game også. Var det det? Ja. Wow, er vi... Nej, det er fordi, jeg lige blev rebootet. Ja. Jeg tænkte, det er bare et helt nyt spil. Jeg kan jo få nej, det var her, vi landede. Det kan jeg ikke huske. Det kan jeg overhovedet ikke huske. Jeg troede, det var fest, og så lander der... Det føler jeg bare, det er så lang tid siden. Nej, det er det her game. What? Fuck, ja, nej, hvorfor kan jeg ikke reset den væk? Oh my god. Jeg hader, når man kan reset væk. Og jeg hader, at scanner mere. Ej, det er typisk dig, det der. Ikke med en pind. På dig. Hvorfor vælger Solen at lande på dig? Hvad fanden laver han? Det ved jeg sgu da heller ikke syge. Han gider ikke vinde, jo. Uh-oh. Ja, den er... Nej, det var dem, der nakkede mig. Ej, det var den Raygun. Jamen, det var dem, der nakkede mig. Jeg kunne ikke smadre... Eller jeg kunne ikke reset editet, så ruller han bare ind og... Oh my god. Oh, he down. Jeg vil bare lige have killet på dig her. Hvor er der folk? Hvor kan jeg ikke op i den? Hallo? Har du udlagt den? Åbenbart. Er jeg afsted? Jeg prøver. Hvorfor er der folk her nu? Ah, fuck. Der er ingen match. Nej, HP. Ja. Ramme ham. Derfor havde jeg en blå AR. Ramme ham 3 gange. Strækker. Hvorfor er der stadig en her? What? Han er jo godt derude at flyve. Wow. Billig døde lige helt. Åh, oh, nej. Åh, oh, der var en, der blev godt cracket derovre nu. Nice. Jeg smadrer lige deres busk. Ja. Og rammer den ene hvid og cracker den anden. Kæft, det er hyggeligt. Ja, jeg har sgu cracket dem på gange. Kom mig af min dobbeltpump. Mig af min dobbeltpump. Back igen. Wow. Det var den anden. Bare ikke lige unge. Lige bag dig. Lige hjælp os. Fuck. Hvad er den? Kom tilbage. Ja. Ham, den er ovenpå. Nej! Ham, er, wow. Ham har jeg også cracket længe. Eller længe, mange gange hedder det. Længe. You gonna hear me roar louder, louder than a lion, 'cause I am a champion, and you gonna hear me roar. Der er langt ind til solen. Gør noget.
Åh, nej, nu har jeg taget buskvand på. Nu har de det fucking partikler igen, mand. Åh, oh, shit. Lov nogle liv, sådan er der. Wow, what the fuck? Hvor vil jeg så gerne zonefight i spil her? Jeg forstår det ikke. Nej. Jeg kraftede mig heldigt. Så bliver jeg headshotet. Fair nok. Okay, super. I døde. Super. Bum, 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 jeg døde. Han har ramt det igen. Han er nok til. Nice. Han er stadig vild. Jeg flækker mig. Super. Han er stadig vild. Han launcher, han er stadig vild. Ej, okay, han har drukket minis. Yikes, yikes. Så kom væk. Nej. Ram 110 på den ene. Der er 105. Okay. Han bokser nu. Ja. Væk! KS mod! Og det er dig. Der er en, der gerne vil ind i mig. Bare lige, jeg gerne vil hjælpe. Wow. Han er meget gerne ind. Han er meget gerne ind. Oh, nej! Low så. Der er så flere endnu. Hvorfor er det? Hvorfor kæmpe fest hver eneste gang med os? Altså, hvad fuck? Okay. Lå du døden? Nej, det er han rammer ikke selv. Han prøver... Han kæft, han er dårlig. Han ender der for first mig. Han har mistet 3 skud nu. Holy shit, han er dårlig. Ja, ham må du have ham der. Også nu mega low. Men altså... Noget en parkering i den UFO, det. UFO? Ja. Der? Nå, der! Ha! Det er solidt, mand. Det er fandme stærkt træk. Ja, jo. Cracked. Yes. Right. Fuck it! Okay, nice. Fuck, har han sådan en herfor. Nå, okay. Den skal da prøve, så. Det brænder. Du skal ikke ind i alt det der, der dør. Ja, det er min eget ild. Nå. Jo, han er nok på en bare rundt på ham. De lader nogen ind, de andre. Ind i ilden. Hej. Åh, de skal bare ind. Sidder der nu. Nej, jeg vil gerne noget, der sluger. Nej, solen kommer her. Løb ind. 170 på den ene. 170 på den ene. Ham der næsten. Nok. I am not smurfing. Så der... Med en tilbage. Ja. Og han sidder der. Han er ramt. Han er cracked. Nice. Åh, jeg får ham i luften. Er du klar? Dang, jeg får ham i luften. Gør ja! Piss. Det var i hovedet! Nice! What the fuck? Episk. Nej! Fuck, hvor så det godt ud. Oh my god! Ja. Og så det bedste her, det er i hovedet, what? Ja. Oh my fucking god, det er leadet. Det er sgu i orden. Holy shit! Ej, det gør noget. Ja, det gør det.